på paletten, og her er det en ceruleanblå, en koboltblå, en ultramarineblå, en violet, en Payne's Grey, og til sidst en titaniumhvid. Jeg starter simpelthen med at komme lidt vand på den her pensel og lige tage det værste af i kluden. Og så blander vi en ceruleanblå med titaniumhvid og får en lidt lysere farve ud af det. Vi skal i gang med at lave en fin himmel. Det her er en lidt anden måde end jeg normalt sådan arbejder med himler på. Og altså her der skal du klappe. Der skal du simpelthen klappe malingen på oppe på lærredet. Klappe simpelthen. Og godt med maling på penslen hver gang, at du går op på lærredet med den. Og prøv at se, klappe. På den måde, så får du simpelthen blandet farven fint ind i, og sammen i hinanden, altså farverne ind i hinanden, samtidig med, at selve himlen får en helt særlig effekt. Og du kan se, at nu får det faktisk en virkning af, som om der er nogle skyer, men også som om, at vi åbner op ud af til. Og klappe hele vejen ned i det område, der skal være himlen. Og så er det en god ting lige at få sine kanter med, nu man er i gang, og man har farverne i de forskellige områder. Det er lidt irriterende, hvis man bagefter skal til at finde de farver, man har lavet. Og mange gange kan det også være måske lidt svært, at hvis ikke man er særligt trænet i at blande farver, at finde præcis de farver, man havde. Så på med farverne nu, at vi er der, og vi har dem på paletten. Så det er lidt pænere, hvis der er kanterne, de også er malet, at det ikke er sådan, at man har de her hvide kanter efterfølgende. Det betyder også, at man rent faktisk kan hænge sit maleri op på væggen uden en ramme. Og sådan skulle det gerne se ud på dit lærred, når det er, du har klappet malingen på. Og jeg bliver lige ved lidt endnu, fordi vi skal jo lige have det hele med, og have hele himlen på en gang se, fordi at det bliver lysere og lysere helt ned mod horisontlinjen, så får man den der følelse af, at rummet bliver åbnet op. Og lige tage kanterne med. Så er det en anden blå. Og så starter vi simpelthen med at få lagt et hav på, altså, og horisontlinjen den skal lægges allerførst. Og de toner, der skal ligge der bag til, skal simpelthen være de mørkeste toner, for at vi får en fornemmelse af, at man kan træde ind i billedet. Så på med de mørkeste toner ind i omkring horisontlinjen, og selve linjen der, den må gerne være så lige som muligt, fordi det er jo noget, der foregår langt væk. Og derfor så fungerer den helt lige derude. Helt ude i horisontlinjen vil man aldrig kunne se bølgerne. Der vil linjen simpelthen være helt lige. Og forskellige nuancer, men husk hele tiden at have de mørkeste toner bag til, og de lyseste fremad. Du kan næsten fornemme, at man kan træde ind i billedet. Og godt med farve på over det hele. Men giv den gas, bare få en masse forskellige nuancer på, få en masse forskellige farver ind. Kun den forreste halvdel. Og godt med cadmium gul. Det gør ikke noget, man rammer ind i de grønne, fordi så bliver det bare mixet.
Og det giver et spil og en fornemmelse af, at der er noget, der er højt, og der er noget, der er dybt. Og det er sådan, det kan være nogle gange. Så lidt af dovenskab, så gider jeg ikke at tage stafeliet længere ned, fordi det er så lidt, det handler om. Men skulle jeg nu arbejde med det i længere tid, så vil jeg klart sætte stafeliet efter det, sådan, så jeg ikke står og skal bukke min nakke så meget. Det kan man faktisk godt gå hen og få ondt i nakken af. Og man kan jo fortsætte et strå, som jeg for eksempel har malet her. Der kan man fortsætte et strå ned over den næste blomst. Og det er sådan en pæn mørk grøn farve, jeg bruger. Husk at komme lidt vand i en gang imellem, for at ligesom at holde farven i gang. Hvis ikke at den får vand til sig, så vil den tørre ud. Og det er sådan lidt ærgerligt, så skal man til at blande en gang til. Og bare lade den gå længere ned her. Man kan også vælge at lade den gå bag om den næste blomst, hvis det er det, man vil. Det må gerne være sådan nogle lange strå, der både går foran og bagud.